Give me some of that good old love. Oh, let me make you. Give me some of that good old love. Den har påvirket dansk kultur på mange måder. Der er både meget med ordvalg hos mange unge mennesker, hvilket der både kan være problematisk, og det kan også være godt. Men også inden for kultur, at det er blevet meget kulturelt samfund. Altså man kan ikke bare sige, hvad man tænker, uden der måske er nogen, der kan reagere på det. Det er ikke kun med islam, det kan lige så vel være hindu, eller det kan være noget andet. Men der er bare nogen, der går lidt mere op i deres kultur, end den danske gør. Når man tænker på sprog for eksempel, jeg tænker, at det danske sprog blev meget sådan hårdere, vil jeg sige. Også på den måde, vi begyndte at klæde os. Altså i starten var det meget sådan tynde trøjer, tynde bukser og sådan noget. Nu er det mere baggy og sådan noget. I forhold til sprog, jeg tænker, at hårdt sprog, altså fuck, alt det der, det kommer ind i sproget nu, ikke? Jeg ved ikke, om det kun er på, at der er kommet indvandring, eller hvad der er kommet kultur. Det vigtige i min kultur er at holde fast i, det er, når vi for eksempel kondolerer, eller et barn er blevet født. Det er sådan, altså vi har vores måde at gøre det på. Det er, altså vi har vores ting, vi har vores traditioner, vi har vores egen kultur. Jeg føler mig midt imellem. Jeg vil nok sige mere imod den danske kultur, siden jeg er vokset op her. Men jeg har også nogle grene fra den udenlandske kultur. Jeg føler mig mere som den filippinske kultur. Altså min far han er aldrig hjemme, så vi har altid det filippinske mad, som min mor laver. Men når så min far er hjemme, så har vi selvfølgelig også den danske kultur indblandet. Men altid den filippinske, fordi det er vi bare blevet vant til. Hey yo, the world gonna show me some love. Altså når mit barn, jeg har ikke tænkt mig umiddelbart at opdrage det strengt efter dansk kultur. Der er selvfølgelig nogle af de danske kulturværdier, som jeg selv er glad for, som jeg vil præge mit barn, men det er ikke fordi de danske kulturværdier, det handler mere om det er nogle værdier, som betyder noget for mig personligt. Jeg har ikke noget mod, hvis min datter tilegner sig en masse kulturværdier, som ikke kommer fra Danmark. Jeg vil ligesom mixen, tage noget fra den danske og tage noget fra den udenlandske, og ligesom se, hvilken der passer bedst til mit liv i Danmark. Så jeg tager fra den væk. Jeg har det sådan set fint med udlændingekultur. Som jeg sagde før, så synes jeg, at nogle af den udenlandske kultur har nogle aspekter, som jeg synes er positive. Jeg har også tilegnet mig nogle kulturværdier, som ikke kommer fra Danmark. Så jeg har ikke noget problem generelt med udenlandsk kultur. Jeg tror ikke, det handler så meget om, at selve udenlandsk kultur, der ligesom underminerer den danske kultur. Jeg mener at godt, man kan kombinere de to former for kultur. Ja, der er et par ting, som jeg gerne vil tage med. Jeg mener, at danskere, de er meget strukturerede, og de gør tingene i en vis orden i forhold til der, hvor jeg kommer fra, som er nogle af de asiatiske lande. Så noget struktur og ting, og der er seriøsitet.